du træt af, at du ikke er sej? Hvor er jeg ikke sej? Så prøv en cola. De er altid gode. Ikke cola. Sejhed. Når du drikker cola, så bliver du sej. Lige med det samme. Eller inden for tidsrummet 3 minutter. Sådan cirka. Hvad? Jamen. Hey. Hvad der med? Kan du også en solbrænder? Super. Okay, det er det. Hvor er solbrillerne? Derovre. Okay, vi skal klippe meget. 20 sekunder. Og så prøver rundt. Okay. Den skal jeg. Prøv lige at lave det der igen. Fordi jeg kommer ind bagved. Okay.